Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Mario plus Rabbids Kingdom Battle. Tak fordi I ser med. Det er super nice det her spil. Jeg hygger mig faktisk rigtig, rigtig meget med det. Det er sådan, de der taktiske spil, dem gør mig ret glad. Hvad hedder det? Jeg vil gerne spørge jer om, hvad for en hjemmeside I besøger mest. I kan se mit svar nede i kommentarfeltet. Og skal jo ikke sige ud over YouTube. Jeg kunne forestille mig, Facebook og YouTube er udelukket. Jeg vil gerne have sådan nogle... Ja, YouTube, Facebook, Instagram, sådan noget er udelukket. Sådan sider ud over sådan noget. Hvad for nogle sider besøger I mest? Og lad os så komme tilbage til spillet. Husk at efterlade et like og en kommentar. Og så, så lad os se, om vi kan komme videre her. Vi er ved at få opgraderet vores dudes. Ja, vi har sygt meget sådan dobbeltskud og trippelskud og... Hvad i alverden? Det er jo... Det der her, hvor vi kom fra. Er det ikke det? Har vi ikke klaret det her puzzle? Jo, vi har klaret det her puzzle. Har vi ikke det? Hvad foregår der her? Jeg tror altså, vi har været her. Vi er nu bare kommet fra en anden side. Eller skal, er det fordi, vi skal til... hvorfor er der et slot der? Hvor er vi? Nu bliver jeg forvirret. Hallo? Hallo? Tror det? Nej, ja, vi skal bare den her vej ned. Jeg tror egentlig bare, vi skal... Det er netop det, at jeg har været her. Så vi skal bare over her. Og så tilbage på en eller anden måde. Vi skal faktisk derop, tror jeg. Så vi skal trykke på den her. Og så gå tilbage. Fordi vi har en lille kanin, som er en Mario-kanin med. Ja, de der penge vil jeg gerne have. All the money. Okay. Så står fire her. Det må næsten være rigtigt. Jeg tror, vi er på vej den rigtige vej. Godt så. World 2, 4, square 1. Okay. Fjerde bane. Der ved, jeg kunne forestille mig, at der så er 9 i hver verden. Måske, fordi der var 9 i den sidste. Vi skal eskortere Toad endnu mere. Okay. Jeg ved, hvor mange missioner vi skal klare med Toad. Okay, det er en lang bane, det her. Hvad sker der lige her? Han skal helt derned. Okay, harde. Det bliver svært, det her. Prepare for battle. Hvad har vi her fremme af? Vi har en 75 liv dude. 75 liv dude. 165. Not so good. Vi har en masse dudes lige her. Men der er ikke nogen hernede, men de kommer. Ej, det er en lang bane. Hvad er den nemmeste måde? Er der noget, vi kan springe over på? Vi kan hoppe ned her. Nej, vi skal ned her, tror jeg. Det var da en frygtelig lang bane. Ah, okay. Hvis vi holder os i det nordlige, så kan vi komme forholdsvis hurtigt igennem, tror jeg. Hvorfor er der det her grønne? Det forstår jeg ikke helt, hvad er. Er det, fordi man kan hoppe ned? Det er nok, fordi man kan hoppe ned. Men jeg er ikke helt sikker på det. Okay, lad os bare starte. Kan vi takle nogen? Det kan vi sikkert ikke. Vi kan ikke takle nogen som helst, vel? Jeg tænker, at jeg... Man kan ikke hoppe på Toad, vel? Det kunne være sygt svag, hvis man ikke kan hoppe på Toad. Kan vi have ham her hen? Og skal vi ikke rigtig ramme nogen? Vi kan lige prøve at skyde coveret. Og så sætter vi ham lige i Hero Side Mode. Fordi det har vi lige brug for. Og så Toad. Jeg er ikke særlig glad for, at han står der. Kan vi gøre noget swag ting her? Der er en support unit deroppe. Okay, det er jeg faktisk ikke så glad for. Jeg tænker på at flytte hende herop frem og så skyde bagud. Er det to supports, der er? Skyde ham. Og bruge skjold. Så hun ikke tager så meget skade. Så har vi en Toad her, som jeg ikke er sådan super glad for, at han står her faktisk. Kan du tage ham ud fuldstændig? Det er sådan et det er risky moves, jeg laver, synes jeg lige nu. Ja, vi skyder et par med i stedet for. Og så går vi i det her. Han er stiligst der, han kan ramme to gange med det her. Og jeg tror, det er lige nu, vi har brug for det faktisk. Så har vi en Toad, som jeg faktisk ikke er så glad for at stå her. Han kommer til at stå her nu. Og så er det fjenderne. Lad os se, hvad de gør. Ja, Mario tager den første ud der. Stille og roligt. Godt så. Hvem bevæger sig så? Der er en, der bevæger sig. Nå, Mario har dobbeltskud. Jeg har glemt det. Det har jeg lige fået. Jeg har lige fået dobbelt. Og Luigi er klar. Han har også to. Critical. Og bounce. Og en til. Boom. Er det nok til at slå ham ud? Det er en support. Nej, han kan hele sig selv op. Skidt. Skidt, Mads. Han har to liv. Okay, man kan hoppe ned der. Det må man kunne. Hvad laver han? Han går i Overwatch mode dernede. Man kan ikke ramme nogen. Au.
Okay, der er to supports her. De kan jo hele sig selv hinanden op. Det er jeg ikke fan af. Okay, Toad tog i hvert fald ikke noget skade, så det er rart. Vi kan takle support unit'en. Vi har ikke mulighed for at dræbe den her. Den har 100 liv. Jeg skal lige se, hvor langt Luigi kan skyde, før jeg planlægger noget her, føler jeg. Fordi Luigi kan give sygt meget skade her. Ja, vi flytter ham herop, fordi jeg vil hellere være sikker på, at vi kan dræbe en af de her support units, før de begynder at heale hinanden eller sådan noget. Jeg har sådan... har virkelig på fornemmelsen, at de begynder at gøre det. 68 damage. Og han har 100, hvis man løber herinde og skyder. Så det gør vi lige. Og det er faktisk den anden, jeg vil skyde på. Og hun har også fået nyt våben, ja. Og Critical og Honey. Jamen, han er væk. Godt. Så har vi ikke så meget heal på. Det er sådan lidt... det er lidt aggressivt spillet, det her. Men jeg tror, det er værd. Her, der kan vi faktisk ramme ham. Det gør vi. Han finder en eller anden måde at ramme os på alligevel. Han takler os sikkert. Og Critical og Bounce. Ryger han ned? Out of bounds. Ryger tilbage igen. Okay. Hvor meget skade har han? Hvor meget liv har han? Det kan jeg ikke se. Hvor langt kan vi få den søde... Vi løber et tog herop. Der er ikke mere, vi kan nu. Det gælder ikke heal, vel? Det er lige før, vi skulle heal. Bare fordi vi kan her. Sådan. Det tager også en tur kortere nu for hendes healer at være klar igen. Fordi det har vi også fået af nye skills. Endnu en skill, jeg er super glad for. Jeg har sådan lidt givet videre, om jeg overhovedet gider at bruge andre de her figurer. De her figurer virker rimelig nice. Åh, det er til gengæld ikke så godt. Toad er lidt tilbage. Han har til gengæld ret meget liv. 168. Han har ikke super meget liv, faktisk. Vi skal ind og have... Er det Luigi, der skal til at lave psykopat-ting? Det kan godt være, det er Luigi. Selvom jeg vil faktisk hellere herop til højre, fordi det går vist hurtigere at komme væk. Kan vi få Toad væk? Vi kan godt få Toad herop. Løb, Toad. Jeg tror ikke nogen, der brugte Overwatch, hvad jeg lige så. Så vi sætter en... jeg vil egentlig helst have, det Mario, der... Nej, Mario har ikke nok moves til at løbe efter ham. Hvor meget liv har han. Vi kan takle. Og løbe over i cover. Gør vi. Kom så, Luigi. Han er slet ikke sådan en nærkampsdude. 74, det er slet ikke nok damage. Slet ikke nok, nå. Peach kunne vist også komme igennem, tror jeg. Ja, det kan vi godt. Og vi kan også takle her. Og løbe i cover og skyde. Det gør vi. Så har vi de der supports ude. Vi gider ikke de der heal, og vi gider heller ikke have, at de ødelægger vores cover hele tiden. Og vi gider heller ikke, at den står så tæt på, på Toad, som vi skal eskortere. Væk med dig. Okay, Mario, hvor skal vi have dig henne? Han skal næsten eskortere Toad her. Det bliver hans job lige nu. Nå, vi har flyttet Toad. Okay, har det. Der er også kun en tur til, at vi får hans hero side tilbage. Vi står her. Og det er en af de store. No fail. Og den der lille dude har kun 40 liv. Han kan ikke ramme der. Fint. Han står vildt langt væk. Det er okay. Men mindre der også kommer en op der. Det kunne være sygt irriterende. Kan vi se den anden? Det kan vi sådan set ikke. Kan vi hoppe ned der? Det kan vi faktisk godt. Det er sådan, det fungerer. Hvis der nu kommer en af de der store op her, kan man se det? Kan vi se, hvad det er for en? Det er en Sherbert Siggy. Okay, man kan se, hvad det er for nogen, der kommer op. Okay, det er bare sådan en almindelig dude. Den her ting er problematisk. Okay. Fint. Det er en almindelig dude, der kommer op der. Så Mario har faktisk en chance mod ham. Jeg vil faktisk gerne have Luigi tilbage. Vi vil lade ham gå i det der super mode, fordi så når han kommer titter frem ham dernede, så får han total skade.
Yes, så går vi i super mode her, fordi når han kigger frem ham der, så tror jeg, han får sygt meget skade. Jeg kunne også gå ned og takle ham her. Hvor den store dude? Han er dernede. Ja, lad os gå ned og takle ham her. Så bare gå herned med hende. Det er virkelig, det er lidt farligt. Hun er vores healer. Men jeg synes, vi det her aggressive spil virker okay lige nu. Critical og Honey. Golden shot. Hun kan ikke komme tilbage op, tror jeg dog. Hvor er Toad? Toad er her. Okay. Jeg tror... Hvad er hurtigst overhovedet? Jeg har svært ved at se, hvad der er hurtigst. Jeg vil tro, det er hurtigst stadigvæk at løbe herop. Yes. Og så skal vi lige op til Mario. Som vi faktisk lader gå i forvejen, tror jeg faktisk. Og så lader ham gå i Hero Shot mode her. Så det er bare, om det er godt. Når vi kunne godt bruge det der Hero Shot mod den der skurk. På den anden side, hvis vi kan slå den der ihjel med den samme, når den popper frem, så vil det være super fedt. Yes, enemy turn. Vi ser, hvad der sker. Den popper frem. Jeg tror, den får test nu. Yes. Mario klar. Critical. Og Luigi står også klar. Yes. Den er gone. Okay, sådan fik vi den ud. Så skal vi slet ikke tænke på den. Så det er bare den store, der er et kæmpe problem til gengæld. Også fordi den er stor. Okay, der kommer en til op der. Hvad er det, der kommer op? Okay, det er en af de små. Det er en Sherbet Hopper. Hun kan ramme herfra. Ramme herfra. Jeg tror, vi lader hende skyde, faktisk. 63 damage. Det var alligevel meget. Fedt. Og hun er langt nok væk til, hun ikke tager skade. Vi tager lige shield på hende, fordi der kom en dude op. Ah, nu kunne vi godt have brugt det der ekstra skud. 2 ture tilbage. Not good. Ej, jeg skulle proppe mig fuldstændig defense jo. Nå. Okay, det er Luigi. Vi skal næsten have ham. Ja. Han kan ikke ramme noget herfra alligevel. Okay, hvor kan vi få ham hen? Han kan heller ikke hoppe på... Jeg ser, at man ikke kan hoppe på Toad. Det kunne være fedt, hvis man ikke kunne bruge ham til noget i hvert fald. Okay, der er ikke nogen, der er klar til noget. Enemy turn. Yes. Åh, please skyde efter... Den er ikke ramt, selvfølgelig. Oh, not good. Åh, skjold. Åh, hvor er det fæsent. Ej, det ligner egentlig det store, det der. Okay, kan vi få hende væk? Hun kan faktisk ramme herfra. Okay, hvor meget skade gør hun? Det kunne være fedt, hvis hun rammer med det der, så den sidder fast. Det virker ikke, som om hun gør det. Ej, jeg skulle selvfølgelig give damage boost til alle sammen. Har jeg nogen mulighed for at få Luigi tættere på? Kan ramme. Han har en 100 på. Så laver vi damage boost med Mario. Ej, det skulle have gjort før. Selvfølgelig. En fail. Hvor langt kan han gå? Han kan faktisk ramme hende. Men går han efter hende? Jeg tror, den største chance for at slå ihjel, det er med Luigi her. 83 kun. Og nu tror jeg måske, hun får tæsk. Nej, det gør hun ikke engang. Okay, hun er færdig. Den er færdig nu. Hvis jeg nu kunne vælge Mario her. Så er der Mario. Skyd ham ned. Bounce. Nede. Okay, og jeg skal lige have Toad i noget beskyttelse her. Og så skal jeg lige se, om jeg har range nok til at heal os alle sammen. Jeg har lige præcis ikke nok range til at heale... pokkers. Ja. Mario kan vi lige rykke lidt frem her. Det bliver vi nødt til.
Enemy turn. Vi går lige til fjendens tur. Det er en af de store. Okay, nederen. Han har også nogle store jo. Ikke skyde efter Toad. Nej, hun skyder efter, det giver også god mening. 45. Ah, jeg synes hele tiden, der kommer dudes. Skal der selvfølgelig også, det skal være svært. Kan vi lave en tackling og løbe frem og skyde ham? Det kan vi godt. Vi tackler og løber frem og skyder. Ja, vi kan også være heldige måske, at han skyder ham ud over 55. Vi kan få ham ud her. Hvor tæt er han så på den? Ret tæt på. This is a difficult game, Yush. This is very much difficult. Very much difficult. More difficult than I had thought it would be. Men vi kan få Luigi til at ramme der. Det er ikke så vigtigt med cover, fordi den eneste fjende ud over ham her, det er den store, gående, stille og rolig dude, som gør nas, men han skal tæt på. Okay, vi får Toad ind her. Og så har vi faktisk Toad tæt nok på, til vi kan heale med den søde Peach. Er planen. Og jeg tør ikke at sætte nogen på det der Overwatch-gold der. Jeg tror, vi får tæsk. Sådan. Enemy turn. Se, hvor tæt den kommer. Ja, så skal vi have fuld opmærksomhed på den. Det der kunne godt være en til dem, faktisk. Ja, vi skal have den der væk. Er det også sådan en der? Det er det også. Det er to af dem. Og det her, det begynder at blive lidt små svære. Ja, 69 her. Lad ham løbe tæt på ham, og så tror jeg, at flytter Luigi der til venstre og skyder. Og så bruger jeg sådan noget Overwatch-noget på ham. Ja, sådan derover. Og så begynder jeg at skyde på ham her. Okay, og det vi så gør, det er, at vi fikser det her. Som kan skyde to gange. Og så skyder vi med hende her på ham herfra. Ja, 100% chance for at ramme. Okay. Det må være nok til at dræbe ham. To skud med Luigi og et skud med hende. Og det kan være, hun har honning også. Der er honning faktisk. Han kan ikke bevæge sig. Så vi misser faktisk... oh my god. Vi misser faktisk det der skud. Grineren. Så tror jeg, vi lader Mario løbe fremad. Nej, det gør vi ikke. Grineren, så missede vi så godt nok det der angreb, men så har vi det stadig med Mario. Nej, okay, what? Okay, til gengæld så... nej, nu kommer han langt, fordi han får lov til at skyde to gange. Det her, det kan gå helt galt, faktisk. Okay, det går... oh my god. Jeg skal lige se, hvor meget kan han gå. Han kan ikke nå Luigi. Han kan ikke nå Luigi. Så vi kan slå den anden ihjel med Luigi. Tror jeg er planen. Bounce. Golden shot. Okay. Vi skal virkelig have Toad afsted her. Go Toad. Måske faktisk lidt farligt det jeg har gjort der. Hvad er det, jeg laver her? Jeg skulle slet ikke have flyttet Toad der. Ved du hvad, vi bliver nødt til at lade turen gå. Jeg bliver nødt til at have max damage. Ja, lige nu, hvor jeg mangler Luigi, det er ikke godt. Ja, vi mangler Luigi. Nej, der kommer en til. Vi lader Peach gå frem og skyde først, tror jeg faktisk. 62 damage. Og så så sætter vi Mario i det her. Jeg ved, om vi forfætter vores mulighed for at løbe. Det gør vi faktisk ikke. Og så skyder vi her.
nu håber jeg, at Mario bare tæsker ham. Ja, kom så. Ja, sådan. Okay, godt. Godt. Det der hero mode her, det er altså... It is importante. Så vi skal virkelig have brugt... Hvor meget kan Toad har vi Vi har ikke flyttet Toad. Vi burde faktisk bruge hans super her. Så Toad kan flytte et tak mere. Ja, Toad er der snart. Kom så, Toad. Go. Vi har faktisk... vi kan heal igen, grineren. Vi tager en heal igen. Okay, det her det er også en af de længere missioner. Oh my god. Okay, og vi kører Mario op her. Han er ikke kommet frem endnu, vel? Nej, jeg tror ikke, han er. Nu kommer han først frem. Fint. Vi er blevet meget bedre til at dræbe dem, og det er også fordi, vi har to, der har... Oh my god! Hero shot. Det er til gengæld virkelig skidt, det der. Nu kommer han jo længere. Vi har ikke brug for, at den kommer så tæt på Toad. Vi bliver nødt til at dræbe den, før den kommer i nærheden af Toad. Flytter Luigi derover, lokker den herhen. Okay, herhen. Væk fra Toad. Ja. Og vi har en... ved du hvad? Vi har super move her med... med Luigi. Og så lader vi hende her... lokke ham tættere på. Jeg håber det er nok. Please lad det være nok damage. Og Honey. Oh my god, så han sidder fast, faktisk. Oh my god. Hvor meget... 21 kun. Men det kan vi jo... det kan vi jo gøre i skade her. Vi lader Toad løbe. Og så tager vi... vi tager sgu Mario lige at tage ham her ud. Bounce os. Okay. Det er faktisk lidt farligt med Luigi, der bare nu sådan lidt shit for den anden til at gå mok. Ja, nu begynder Luigi at skyde på ham. Gør han ikke? Jo, han gør. Til gengæld så kommer han hen mod Luigi, og ikke mod Toad. Det er måske meget godt. Okay. Chill med alle de der rabbits. Det er sindssygt, hvor mange der er. Er det nok til at få Toad i mål? Toad er i mål. Okay, vi gennemfører bare banen her. Sweet. Klaret missionen. Perfect. Og okay, det er meningen, at den skulle tage lang tid, den her bag. Klaret det på 12 runder. Og man må bruge 13 for at få perfect. Så vi klarede det faktisk en runde hurtigere, end vi burde. Fedt. Det er sådan en vind mere spil. Man bliver rimelig meget. Man er lidt man har lidt problemer i det her spil, gætter jeg, hvis man bliver ved med at sådan være dårlig. Så får man jo færre skills og sådan noget. Oh my god. 25. Hvor meget var det? Vi skulle have 60 eller sådan noget. Hero Sire 2. Damage. 30 skal vi have. Skal jeg 30 for opgraderet, og så 70. Ja, okay. Har det. Hvad med dig, dame? Du skulle op og have 100, ikke? Jeg kan aldrig huske det her. 100. Ja. Og dig. Ja, 100. Det er vildt nok. Skyde 3 gange. Vi har plus 1 damage. Det har jeg åbenbart valgt. Ej, vi skal have den der med 100, så han kan skyde 3 gange. Det er fuldstændig voldeligt. Nej, hvor er det nice det her. Okay, det kører godt. Det er blevet væsentligt nemmere at slå ud dem der nu, hvor at vi kan skyde 2 gange med Overwatch. Det er altså, det er virkelig, virkelig, virkelig nice. De trækker altså tænder ud før. Hov, det er da den forkerte vej. Eller hvad? Nej, det er måske fordi vi er på vej tilbage, er det ikke det? Det tror jeg det er. Ja, jeg tror det er fordi vi er på vej tilbage, det er derfor jeg bliver så forvirret. Vi er nemlig på vej tilbage til Toadette med den her isklump. Derfor er det stadig lidt forvirrende. Hvad fanden er det? Nå, det er de der underbukser. Jeg har dem. Dem har vi set. Aha, 5. Okay. Der er en fight til her. Til gengæld så havde vi rimelig meget liv lige før, så... The Gate Crashers. Okay.
Okay, så er der vist minibosser, hva'? Hvad hedder de? Blizzy og Sandy? Okay. Defeat meat bosses. Så der er to mid bosses i den her. Okay. Hvem har vi ellers? Vi har en... Der er ikke nogen healer, vel? Hvis der er en healer, så bliver jeg slikativ. Der er ingen healer. Der er noget high ground rundt omkring. Vi vil gerne have... Vi vil have Luigi op på noget high ground. Kan vi overhovedet det? Han står i hvert fald rigtigt til, at vi løber her ned mod venstre side med ham. Så jeg tror, vores plan med Luigi er at gå herover, skyde lidt, og så smutte herop. Og forhåbentlig give noget skade. Men det er ikke engang sikkert, at vi har brug for det. Vi har noget fuld cover her til Mario eller Peach. Jeg tror, Peach og Luigi løber herover, fordi Luigi har en kind HP. Ja, det tror jeg er vores plan. Jeg tror måske endda, at vi lærer Peach løb først herover. Kan hun ramme noget herfra? Intet. Alt er out of sight. Okay. Nej. Han kan alligevel ikke nå frem. Så kan det sgu være lige meget. Kan det ikke det? Eller hvad med det her full cover her? Wow, der er mange lige pludselig kan ramme. Vil du lade ham komme herop? Står i full cover. Har vi lyst til at ramme den? Det virker ikke som om vi kan... Nej, den er i full cover. Lad ham lige have skyde på den der. Okay, vi ramte sgu. Første forsøg. Sweet, og vi går i super Overwatch-agtige ting her. Det kunne være, jeg skulle have brugt Luigi's ting, så vi kunne løbe fremad hurtigere. Jeg tror, vi løber ham i cover her. Jeg tror, vi skyder alligevel her. Bare fordi vi kan. Og så går vi i Hero Side Mode her. Det ser ud som is er nemmere at smadre end, end alt muligt andet. Nå, hvor meget kan de skade, hvor meget hurtigt kan de bevæge sig? Ah, det var sådan ikke helt ham, jeg ville skyde på, måske. Eller hvad? To skud. Altså, det bliver vildt, når han kan skyde tre gange. Og så Mario skyder også der. Okay, det må være nok. Jeg er en af nede. Okay, hvad? Okay, han har 400 liv. Mario skyder igen nu. 50 skade, okay. Oh my god. Hvad sker der nu? Hvad gør den? Wow, det er ikke så godt, faktisk. Den har kun 3 HP. Wow. Der er altså mange, der stadig kan gøre skade her. Og den går i Overwatch mode. Okay. Jeg skulle have vidst det her. Luigi skulle ikke have været der. Det kan godt være, at vi taber nu. Og nu kan vi ikke flytte Luigi. Oh my god. Ja, yeah, Luigi er færdig. Oh my god, han tog lige alt skaden. Han er ham, der absolut mindst kan tage skade. Han tog alt skaden. Og ham her er i beskyttelses. Ved du hvad, vi gør lige det her. 2 hours later. Okay, den her gang det tager, men det kan ikke passe her. Nu mere defensivt. Mere defensivt. Okay, vi prøver simpelthen igen her. Det her, det kan vitterligt ikke passe. Hvor meget skade kan vi give hende på en tur? Okay, han er på max skade. Hvad fanden gør vi med hende her? Må helst ikke tage noget skade eller noget. Kaster hende bare herover. Og så sætter han i shield. Okay. Hvad får vi ham ned på en? Nej, det gør vi ikke. 45 skade. Okay. De
der kaniner, det er faktisk næsten dem, der gør det svært, fordi de går i overwatch over det hele, så de bare tvinger en til at lave sådan dumme valg. Og så det der med ham der, han kaster sådan noget gøjl, der gør en... Kan jeg overleve også lige præcis, hvad er det for noget? Åh, det er også ærgerligt, vi ikke har sådan nogle granater eller sådan noget. Okay, småkage. Okay, Luigi får bare høvl, altså. Det er lige meget, hvad vi gør. Okay, hun fik ikke så meget skade gående. Nu sætter jeg altså lige noget speed up på. Det er jo en lange tur, det her, fordi der er så mange. Hvad er det for noget, det her? Altså, det føles sådan legit unfair, det der foregår. Okay, hun bliver nødt til at takle den her, og så løb over her og skyde den sidste. Okay, hun var mindst den, der tog al skaden næsten. Kom nu, ram. Please, ram for delen da, så vi kan vinde noget her. Og ham her kan jeg ikke få i defense nogen steder. Hvad fanden er det for noget? Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det her. Det er helt sindssygt. Okay, ned med dem der. Okay, vi får lige få Luigi væk herfra. Kan han ramme nogen? Han kan ramme en anden en. 100% chance for at ramme. Så må jeg skyde der. Okay, lad os få noget helse på dem her. Oh my god. Før skade. Se nu godt, det er sådan et åndssvagt sted at kunne stå i sikkerhed, synes jeg. Jeg kan stadig ramme os alle sammen. Hvor er det sindssygt, at vi tager bare sygt meget skade. Og han har sygt meget defense. Altså, kom nu. Fairness. Jeg tror til gengæld, vi kan dræbe den her. Og så lige. Eller hvad? Godt, en nede. En af de der psykopater nede. Vi er simpelthen nødt til at få Luigi væk herfra. Det er jo sindssygt. Target is out of range. Ja, okay. Jeg tror Mario dør her. Okay, 0 damage der. Og i defense med ham. Okay, hvad kan du? Okay, heldigvis skyder han efter hende. Okay, er det ved at være nu? Vi kan jo slet ikke få ham der den anden dyse ned. Sygt irriterende. Lad os få ham væk herfra. Banzai Bill gør intet skade. Nå, det er nok bare for grund af, at den er bag den her blok. Oh, bounce og critical. Tak, noget held. Det kunne jeg godt bruge. Okay, max damage på ham. Og hun løber i sikkerhed her og skyder på ham. Godt så, og så kan hun bruge skjold igen. Åh, jeg skulle bruge 20 damage boost før. Godt, tak for at få ham væk. Ja, skyd. Ja, critical og bounce. Åh, det er smukt. Åh, det er held, men det er smukt.
Jeg bliver nødt til at bruge den her. Nej, det kan vi ikke. Okay, kan vi få healet dem op, eller hvad? Jeg tror, vi løber ham herhen, selvom det er dumt. Så lige se, om vi kan få healet folk om. Jeg kan virkelig godt bruge en bedre heal-ting. Hvor langt kan han bevæge sig? Han kan sikkert godt ramme den også med den der dumme granat, eller hvad? Okay. Ej, nu får vi en granat i face. Gør vi ikke det? Nej. Ej, burn på alt. Ah, det er skidt. Okay, helten er klar. Jeg tror altså bare... på. Giver lige noget mere skade her. Bounce er critical. Jeg har ikke rigtig lyst til, at han kommer ned bag et fuldt oppakket defense her. Hvad delen? Nu er der ikke nogen af os, der ramte den, eller hvad? Hvad er det for noget held, Jørgen? Oh my god. Skete det der virkelig? Nu kan hun ikke ramme nogen steder. Oh my god. Det der, det skete seriøst lige. Oh my god, det skete helt seriøst. Nu kan jeg ikke ramme ham. Okay, frem med ham. Okay. Ej, det er skidt. Går lige fuld defense her. Jamen, så må vi jo lige vente en tur. Wow. Okay, så må han også meget gerne ryge ned. 0 damage. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg skulle bare ramme ham en gang, altså. Det bliver Peach. Hun er den eneste, der kunne overleve det her. God, hvor er det en sindssyg kamp, det der. Jeg tror, jeg skal tilbage og spille nogle kampe for at levele lidt op eller sådan noget. Holy smokes. Det gør en ass. Hvad i alverden? Og jeg ser, at vores frosne ven endelig har besluttet sig for at joine vores sag her. Han er en tam imitation af den rigtige ting selvfølgelig, men alligevel. En hver allieret i kampen mod Bowser Jr. er et velkomment syn. Jeg foreslår, at vi tager tilbage til prinsesse Peach's slot og får vores nye kompagnon op og køre. Oh my god. De er altså nice nok, de der kaniner. Okay, perfekt. Der er ikke noget perfekt over det her. Intet. Ej, hvor gik det dårligt, det der. Hold op. Fik 15 cash ting. Det kan jo godt være, at jeg skal gå tilbage lige og levele lidt op. Hov, nu fik jeg ikke se, hvad vi fik låst op for, faktisk. Men nu kan vi gå tilbage til Peach's Castle. Tror jeg. Var det ikke det, han sagde? Yes, jeg vil gerne warpe til Peach's Castle. Og så laver jeg nogle upgrades og alt sådan noget snask. Yes. Det fikser jeg imens, at det her afsnit slutter nemlig nu. Tusind tak, fordi jeg har set med. Efterlad et like og en kommentar. Svar mig på, hvad for en hjemmeside du besøger mest. Og det må ikke være Instagram, Facebook og YouTube. Og så ses vi i næste afsnit. Husk at efterlade et like og en kommentar. Ses. Hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du vil støtte os på Patreon og blive en del af vores eksklusive community, hvor vi laver AskMe's og livestreams.